Kom nu med. Kom nu, hvor tryk. Jeg ved det ikke. Mine ben, de kommer altså også op, og jeg er lam. Ved du, hvilken nogle hjælper har der? Du er ikke særlig god, det må jeg lige ane. Jeg klæder til min mor. Og hun klæder til oversøgplejsen. Jeg har ikke noget vand. Jeg føler mig dum, når jeg sidder her. Jeg tror bare, jeg sidder helt hernede. Hvorfor er benene stadig oppe? Jeg er en dårlig syg. Så ser vi mobil. Vi står ved den anden. Anden side, Pervin. Ja, jeg vil gerne være med dig. Hallo! Pervin! Der! Der! Hen med vesten! Nej! Gå ind og hente nogen. Gå ind og tage et glas. Jeg vil have noget vand. En dårlig ting hjælper. Hun skal fandme aldrig være pædagog eller monolog eller det der. Ja. Nå, jeg er lam. Det er dig ikke, Pervin. Jo. Jo. Så det er mig, der skal være sosu. Jeg skal have noget vand. Den er måske også lidt højere end din hofte, der tænker jeg. Du pludselig på en lang ben. Ned. Jeg er høj, ikke? Fuck, der er varmt derude. Jeg er ikke varmt. Husk at sige det. Tak, jeg får sygt. Ja, så du skal også lige prøve, hvad det er for en film. Om superhjælper og superhjælper. Ja, jeg skulle fandme komme ind og så skulle benene. Ja. Så i morgen, så må jeg se, at det er en børn. Nej, det skal helt ned, jo. Så er der lidt push ud i den der seng, når hun bøjer.
fuldstændig. Det er ikke noget, heller ikke folk